Hej og velkommen. Jeg vil i denne korte video fortælle dig lidt om, hvordan du vælger den bedste og billigste A-kasse. Det første du skal tage stilling til er, om du vil være medlem af en fagspecifik eller tværfaglig A-kasse. De fagspecifikke A-kasser kender din branche og uddannelse, og de kan give dig en målrettet rådgivning inden for netop dit felt. En tværfaglig A-kasse er for det meste en smule billigere, men her skal du også forvente en mere generel rådgivning. Når du har truffet din beslutning, er det tid til at kigge på priser, da ikke alle A-kasser koster det samme. Det bedste du kan gøre er, at anvende en sammenligningsside som vores, til at få et overblik. Der kan være en prisforskel på op til 1000 kroner årligt, og derfor giver det rigtig god mening ikke at vælge den første og bedste A-kasse. Når du vælger din A-kasse, kan du også overveje, om du også skal have en fagforening. En fagforening hjælper dig i forhold til arbejdsvilkår og eventuelle juridiske tvister på din arbejdsplads. En A-kasse hjælper primært i forbindelse med jobsøgning og udbetaling af dagpenge. Flere A-kasser tilbyder også en fagforening, mens du hos andre skal have din fagforening et andet sted. Her på vores side har vi lavet et overblik, der viser, hvilke A-kasser der også tilbyder en fagforening, og hvor du finder den samlet set billigste løsning. Brug dette overblik, når du vælger en A-kasse og samtidig ønsker en god fagforening. Er du i tvivl om hvilken A-kasse, der er den rigtige for dig, kan du også bruge vores søgeværktøj. Her får du konkrete forslag til A-kasser ud fra det job eller branche du søger på. Her vælger jeg for eksempel at søge efter A-kasser for selvstændige. Jeg håber, at denne video har hjulpet dig i den rigtige retning i forhold til at vælge en A-kasse.